God aften. Så er klokken endnu en gang ved at være 10 i Saxis, og det betyder, at min dag er ved at være slut. Og fuck, en dag det har været. Det har været helt, helt vildt. Og det er fordi, det ved du godt, hvis du har fulgt med på min Facebook-side. Jeg fik at vide for et par timer siden, at jeg i morgen står ansigt til ansigt med Gary fucking Vaynerchuk og skal interviewe ham. Jeg har et kvarter med ham, hvor jeg kan få lov til at interviewe ham. Hvis du ikke ved, hvem Gary Vaynerchuk er, så skal du begynde at kigge på ham. Gå ind på YouTube, gå på Facebook, gå på Instagram. Han er faktisk overalt. Der er ikke nogen sted, du ikke kan finde ham. SoundCloud. Jeg ved ikke, om han er på Spotify faktisk med sin podcast, men han er over det hele, Twitter. Og han er sindssygt motiverende. Og det glæder jeg mig helt åndssvagt meget til. Jeg har set Garys videoer de sidste 5 år, tror jeg. Altså næsten dagligt. Og hans videoer, hans indhold... Administrativt vil jeg gå helt i smadret her. Har hjulpet mig sindssygt meget igennem min korte karriere indtil videre som iværksætter. Undskyld, jeg ruller så meget rundt på det her. Det er fordi min stativ lige er flækket fuldstændig. Har hjulpet mig helt enormt meget, inspireret mig helt ekstremt meget i hele det her iværksætter eventyr jeg kaster mig ud i. Jeg er sindssygt enig med Gary i næsten alt, hvad han siger. Og det tror jeg er derfor, at jeg simpelthen bare har hængt fast i at lytte til ham så meget. Så det vil være en underdrivelse at sige, at jeg glæder mig helt åndssvagt meget til at komme ind og møde ham i morgen. Og det giver mig en perfekt anledning til at svare på et af de spørgsmål, som der er en af jer, der har stillet derude. Det er Alex Schmidt, som på min YouTube-kanal har spurgt til, hvad mit råd, eller om jeg har et råd til en 20-årig, som står og gerne vil i gang med at drive virksomhed og være iværksætter, i forhold til, hvad man eventuelt skal forberede sig på, og hvad man skal have af erfaring. Og først og fremmest vil jeg sige, at du behøver ikke noget erfaring. Fordi du kan ikke lære at være iværksætter på andre måder, end at kaste ud i at være iværksætter. Og det er der, hvor jeg tror, mange går i stå, det er, at de tror, der er noget, de skal vide først. Sådan var det faktisk også for mig. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme i gang, så jeg søgte ind på Amino, fordi Amino handlede om iværksætteri, og så tænkte jeg, så må jeg kunne lære, hvordan man bliver iværksætter ved at arbejde med iværksættere inde på Amino. Men jeg kan bare se nu, hvor jeg rent faktisk har været iværksætter de sidste par år, at man lærer så åndssvagt meget hver dag som iværksætter, som du bare ikke kan lære på andre måder end at være iværksætter. Det er bare noget helt andet at drive sin egen virksomhed, end det er at have noget som helst job. Og grunden til, at du ikke kan lære det ved at iagttage, altså du kan lære meget ved at kigge på folk, der driver forretning, eller snakke med folk, der driver forretning, men der er rigtig meget af det, som ikke er synligt, som foregår inden i dig, som er følelser og tanker og bekymringer. Og det er i virkeligheden noget af det, jeg vil sige, du skal gøre dig klar til ved at blive iværksætter. Det er, at det er en enorm følelsesmæssig ting, fordi at lige pludselig så betyder, om du gør dit arbejde godt eller dårligt, det betyder alt. For din private økonomi, for hele dit liv, for hvordan din familie har det, hvis du har sådan en, eller din kæreste, eller, altså det betyder noget for, hvor du kan bo henne, hvor du kan, du ved, og det kan være bare at have en dårlig dag, et møde, hvor du lige skulle have været på, hvor du ikke var det, så der er meget på spil hele tiden, og du kan ikke rigtig skyde skylden på andre, der er ikke andre, der har ansvar for, at du får succes som iværksætter, ud over dig selv. Så der er utrolig meget ansvar for det første. Det skal man altså være klar på. Det svarer lidt ligesom til, jeg ved ikke om du kender nogen, der har fået børn, men de siger tit, at de blev bare voksne i det øjeblik, de fik børn, fordi der havde de lige pludselig ansvaret for et andet menneskes liv, og det gjorde bare, at så gik man bare fra barn til voksen, sådan der.
Og det er præcis, nu har jeg jo ikke fået børn, så jeg kan jo ikke, egentlig ikke sammenligne det, men det er præcis sådan, jeg har det i hvert fald med at have lavet en virksomhed. Det er det ansvar, du lige pludselig får for virksomheden og for de mennesker, der arbejder i virksomheden over for dine partnere. Det gør, at du simpelthen går fra at være et barn til at være voksen sådan her. Lige pludselig så bliver du enormt ansvarlig. Du bliver enormt fornuftig, fordi du har det ansvar. Og det er jo også det, der sker, når man bliver forældre. Det er, at lige pludselig har du et ansvar, som gør, nu er jeg faktisk nødt til at tage mig af mig selv. Ikke for min egen skyld, men for det her barns skyld. Og det er fuldstændig samme med en virksomhed. Jeg er nødt til at sørge for, at jeg er i topform. Ikke for min egen skyld, men for virksomhedens skyld. Alt, hvad jeg gør, det påvirker virksomheden på en eller anden måde. Og det vil sige, du skal også forberede dig på, at det opsluger dig fuldstændig. Hele dit liv kommer til at handle om det her lige pludselig. Fordi alt, hvad du gør, som sagt, påvirker virksomheden. Altid, du ikke bruger på din virksomhed, det påvirker virksomheden. Hvor meget du sover påvirker virksomheden. Hvordan du spiser, er du i god form. Sørger du for at læse op på ting, holde dig up to date med nyheder inden for din branche og inden for marketing og inden for ledelse og alle de her ting. Sørger du for at holde dig skarp. Sørger du for, at dine medarbejdere kan klare sig godt. Altså, der er så mange, åndssvagt mange ting, du har ansvaret for. Har virksomheden penge til at betale sin regning? Kan du styre likviditeten? Alle sådan nogle ting. Og der er enormt meget frygt, vil jeg også sige. Altså, fordi du har det her ansvar, så er der mange bekymringer hele tiden. Du bekymrer hele tiden for alt muligt. Alting kan gå galt hele tiden, og der er en utrolig meget usikkerhed også. Du er aldrig nogensinde videre sikker på noget som helst. Så der er meget sådan, altså, søvnløse nætter og perioder, hvor du er bekymret og bange for, hvad der kommer til at ske. Og det skal man altså kunne håndtere, fordi det nytter heller ikke noget, den frygt eller bekymring begynder at påvirke dig, sådan at du begynder at tage dårlige beslutninger, eller at du ikke tør at tage chancer, for eksempel. Fordi det skal man meget. Altså, nogle gange tager du nogle beslutninger, hvor at det virkelig er knald eller fald, altså hvor virksomheden kan dø på grund af den beslutning, du tager, eller også kan virksomheden vokse helt vildt og blive gavn, altså få helt vildt meget gavn af den beslutning, du tager. Så det er sådan, det er virkelig meget sådan gambling hele tiden med store stakes, altså med stor risiko. Og det kan godt være hårdt mentalt og indvendigt, det her, jeg snakker om, men det er meget følelsesmæssigt. Det kan godt være rigtig svært at håndtere, så der skal man være robust, og det bliver man også med tiden. Det vil jeg også bare sige, det er slet ikke for at tage modet fra dig, fordi jeg synes jo, det er fantastisk. Men det er noget af det, jeg er blevet overrasket over, hvor meget det påvirker en, og hvor meget man skal sådan vende sig til det og vende sig til, altså sådan blive lidt mere hårdhudet, blive lidt mere robust og hårdfør og stabil sådan følelsesmæssigt for at kunne håndtere og drive sin egen virksomhed. Og så, som jeg har sagt flere andre gange, når folk har spurgt mig om noget lignende, det her med, hvad man ligesom, om man skal kunne noget, så vil jeg sige, selvfølgelig er det en god idé at kunne et eller andet, så kan du komme i gang med at sælge det, men det kan næsten være hvad som helst. Altså, hvis du kan tage billeder, så kan du sælge det, så kan du tage ud og tage nogle billeder, og hvis bare du sælger det billigt nok, så skal der nok være nogen, der gerne vil købe det. Det kan også være, at du kan lave WordPress hjemmeside, eller du kan bruge Photoshop, eller Illustrator, eller InDesign, eller After Effects, eller du kan redigere video, eller du kan optage video, eller du kan skrive. Altså, der er så mange ting, du kan sælge, Som kan gøre, at du kan komme i gang med at være iværksætter. Og som sagt, så kan du ikke rigtig lære at være iværksætter på andre måder, bare gå i gang. Så derfor er mit råd altid til folk, gå bare i gang med det, du nu kan. Hvis du er god til at skrive, så slut op som tekstforfatter inde på Amino Freelancer, og begynd at tage tekstopgaver og underbyde alle de andre. Vær ligeglad med, om du tjener nogle penge på det i starten, fordi det handler bare om at få nogle kunder. Så sørger du bare for, hver gang du har en af de kunder, og beder om en reference, og sige, nu får du det her gratis, eller sindssygt billigt. Og så til gengæld, så vil jeg bare gerne have, når jeg er færdig og har leveret resultat, at du så laver en udtalelse, som jeg må bruge bagefter på min hjemmeside, eller i anden markedsføring, så du samler nogle udtalelser fra nogle kunder, som du kan bruge til at markedsføre over for andre. For lige så snart du har det, så kan du begynde at hæve dine priser lidt, og sige, jamen, jeg kan faktisk godt noget, og det er bevist ved, at de her mennesker har udtalt sig og sagt, du kan godt et eller andet.
så kan du begynde at tage lidt mere for dine produkter, så kan du faktisk begynde at tjene penge på det. Og hvis du så får en god forretning op ved at sidde og skrive tekster for folk, så kan det være, at du kan begynde at lave en opsparing. Så kan du for eksempel gå ind på Saxis og købe en mindre webshop. Du kan købe en webshop til 10.000-20.000 kr. Ind på Saxis, som er færdiglavet. Fuldstændig klar med leverandøraftaler og produkter, alting er oprettet. Der er måske endda kørt de første varer over disken, så kan du bare overtage den, hvis du kan spare 20.000 kroner sammen, køre den videre derfra, begynd at lære, hvordan laver du AdWords, hvordan laver du SEO, hvordan laver du Facebook-markedsføring, Instagram, alle de her ting kan du så begynde at lege med, når du ligesom har en webshop, hvor du kan sælge nogle produkter. Det kan du selvfølgelig også gøre som freelancer, altså det er måske bare lidt sværere at sådan monetisere, eller hvad man skal sige, sådan en following på sociale medier som freelancer, tror jeg. Det er ikke noget, jeg ved særlig meget om, skal jeg være ærlig at sige. Jeg kender ikke så meget til at være freelancer. Men jeg vil helt klart starte den vej igen. Hvis du bare gerne vil i gang, så vil jeg starte som freelancer. Udbyd dig selv til et eller andet, du kan. Og så være forberedt på de her ting, og så være også forberedt på, for det er jo så der sådan noget, som Gary Vaynerchuk kommer ind i billedet, at du kan få så mange fantastiske oplevelser gennem det at drive virksomhed. Det vil jeg bare sige, hvis det er noget, der virkelig interesserer dig, det har det altid været for mig. Jeg har altid interesseret mig for at drive virksomhed, og har altid haft den der sådan ånd til at skabe et eller andet og bygge noget op. Og det er nok også, fordi mine forældre er iværksættere, eller selvstændige i hvert fald. Min mor er selvstændig, min far har været med til at opbygge et ret stort firma, og er sådan meget iværksætteragtig. Han har faktisk gået i gang med nogle nye projekter nu her, hvor han egentlig er gået på pension, det må jeg helst ikke kalde det for ham. Han laver bare noget andet nu, men han har gået i gang med nogle andre projekter nu og startet op, på trods af at han altså er oppe i alderen og lige så godt kunne sætte sig tilbage og bare nyde sin tid. Men han nyder altså bedst ved at skabe nye ting, og det gør jeg også og har altid gjort. Det helt tilbage på folkeskolen fik jeg at vide af mine lærer, når jeg var til forældresamtaler, at det var simpelthen kun når jeg selv kunne få lov til at skabe et eller andet, at jeg virkelig kunne trives med den opgave, jeg fik. Og så skabte jeg til gengæld også nogle rigtig fede ting, når jeg så selv kunne få lov til at bestemme, og selv kunne få lov til at have fingrene nede i tingene og skabe et eller andet. Så jeg tror altid, at jeg har haft det sådan, og hvis du også har det sådan, hvis du også synes, at det er rigtig spændende, så vil det være en helt fantastisk oplevelse for dig at gå i gang med, hvis du får succes med det selvfølgelig. Det kræver altså rigtig meget hårdt arbejde, og det går ikke hurtigt. Det går ikke hurtigt at få succes med din virksomhed. Det går ikke hurtigt at begynde at tjene mange penge. Jeg ser rigtig mange, nu kommer der mange igennem Saxis, vi har berøring med en rigtig stor del af det danske iværksættermiljø inde på Saxis, vil jeg sige. Og vi ser desværre rigtig mange unge mennesker, der går udelukkende efter de hurtige penge. Og det betyder altså, at de laver nogle forretninger, hvor de decideret tager røven på folk. Det kan man jo så også tydeligt se på deres Trustpilot og Facebook-sider osv. Så kører de et eller andet projekt i en periode, sælger helt vildt meget, og så lukker de den ned og vil prøve på at sælge den hos os bagefter. Det er rigtig ærgerligt at se, synes jeg, fordi, nu skal jeg prøve at komme tilbage på sporet, det var ved at sige bare, at det tager lang tid. Og det er rigtig ærgerligt at se, at der er så mange, der prøver ligesom at tage en eller anden smutvej til at tjene en masse penge, fordi i virkeligheden, så kan man sige, den måde, du kommer til at skabe en succesfuld virksomhed på, som kan tjene mange penge, det er ved at fokusere på at blive dygtig til at drive virksomhed, og blive dygtig til at lave noget. Jeg fokuserer rigtig meget på her i Saxis at blive dygtig til at lede mennesker, fordi jeg ved, at det er nøglen til at lave enhver form for virksomhed. Så prøver jeg at blive god til strategi og marketing. Hvordan markedsfører man et produkt, hvordan brander man sig, når man skal sælge et produkt.
Og så prøver jeg også at blive god til at styre udviklere, fordi jeg ved, at jeg synes, at teknologi er rigtig interessant. Og derfor så ved jeg, at jeg kommer til at have med udviklere at gøre formentlig hele min karriere. Og derfor så prøver jeg virkelig på at sætte mig ind i at forstå deres måde at arbejde på, og hvordan man skal styre udviklere. Hold da helt op. Jeg er blevet helt tør i halsen af at snakke så meget. Jeg snakker vildt meget i dag. Jeg skal også spare lidt på min stemme til at skal interviewe Gary i morgen der. Men under alle omstændigheder, det jeg egentlig gerne vil sige med det hele det her Gary noget i forhold til det her, det var til gengæld, på trods af at jeg lærer hårdt arbejde og ansvar, og det tager fucking lang tid, og du kommer ikke til at tjene mange penge på det de første mange år, så giver det dig altså nogle oplevelser. Jeg har for eksempel, jeg har mødt, som altså for det første så har jeg jo mødt Martin Thorborg og Nikolaj Friis, som er min partner i det her. Jeg har været hjemme hos dem begge to flere gange, spist middag sammen med dem, jeg er gode kammerater med dem. Det har været en oplevelse i sig selv, for det har jo været nogle af mine idoler. Hold da op! Jeg tror simpelthen, jeg skal have noget vand til den her, så ellers tror jeg ikke, jeg bliver med at snakke. Det har jo været nogle af mine idoler. Inden jeg startede på det her projekt her. Og så har jeg mødt Jesper Buch. Jeg har mødt Henrik Silmer fra Airhelp. Jeg har mødt alle de unge iværksættere, som jeg så op til, før jeg selv blev det. Sådan nogle som Kasper Blom. Hold da op. Det er sgu ked af, at det kom med lige midt i din video, Alex, der. Jeg har simpelthen snakket så meget i dag, tror jeg. Så det føles som om, min hals den snører sig sådan helt sammen nu. Og jeg er helt sådan tør i halsen. Ja, Jesper Buch, Henrik Silmer, Martin Thorborg. Nu kommer jeg så også til at møde Gary fucking Vaynerchuk. Det havde jeg aldrig nogensinde drømt om, at jeg skulle møde alle de her spændende mennesker. Og der er endnu flere på den liste. Jeg kan bare ikke huske dem alle sammen lige nu, men jeg har mødt så mange af de succesfulde, kendte danske iværksættere og forretningsmænd, at det har været fuldstændig overvældende. Jeg har haft de mest fantastiske oplevelser herinde i firmaet med kunder og medarbejdere og samarbejdspartnere. Jeg har aldrig oplevet så store, hvad skal man sige, highs, altså sådan følelsesmæssigt så store sådan sejrsfølelser. Heller aldrig nogensinde oplevet den anden vej, altså så stor bekymring eller skuffelser, fiaskoer. Og det er nok i virkeligheden noget af det, jeg synes, der er det fedeste ved det. Det er, at du er tit i sådan nogle ekstremer. Enten er det noget fucking lort det hele, eller også er det fucking fantastisk det hele. Det er sjældent, at det bare er sådan mellow, kedeligt. Så hvis man godt kan lide det, hvis man godt kan lide, at det hele er lidt ekstremt og lidt vildt og lidt grænseoverskridende, så vil jeg helt klart råde til at blive iværksætter. Og så vil jeg sige, at det er en udfordring, og det kræver også, tror jeg, at man godt kan lide at udfordre sig selv og blive udfordret. Hvis du er sådan en type, som ser på noget og tænker, det der, det ser fucking hardcore ud, det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve, så er jeg ret sikker på, at du sagtens kan få succes som iværksætter, fordi det er fucking hardcore. Det er benhårdt. Både på grund af alt det her ansvar, de mange timer, der er i det, de her ekstreme sådan, følelser, du ryger ud i, og så er der bare mange svære ting, som man ikke normalt skal tage stilling til og skal håndtere, når man har et almindeligt job. Altså bare sådan noget som at fyre medarbejdere, synes jeg er noget fucking lort. Jeg hader det, men det skal gøres en gang imellem. Så nogle gange har man nogle rigtig hårde forhandlinger med nogen, med samarbejdspartnere eller kunder eller andre, hvor man
hvor man måske nogle gange decideret bliver uvenner. Altså, det har vi oplevet flere gange, også til interne partnermøder, altså når man er uenig om nogle beslutninger, man skal tage, som betyder rigtig meget for virksomhedens fremtid, så går bølgerne altså også højt tit, og det skal man også forberede sig på. Så alt i alt er det bare en fucking rutsjebanetur, som bærer lige så meget godt med sig, som det bærer dårligt med sig. Og hvis man godt kan lide den balance, så er det jo tit i livet. Alle de ting, som er virkelig fucking fantastiske, de bærer også som regel lige så meget dårligt med sig. Altså lige så meget er det hårdt og svært og frustrerende, som det er dejligt og fantastisk. Lidt ligesom at have børn, tror jeg, igen. Så det håber jeg, du synes var svar på dit spørgsmål. Og jeg håber også, det var motiverende og inspirerende for dig. Hvis du tror, at det er den vej, du skal gå, så kan jeg kun anbefale det. Men det ved du kun selv, om det er det rigtige for dig. Og der er ikke nogen grund til ikke at prøve det, fordi jobmarkedet, det er der altid. Du kan altid få et job bagefter. Og det er kun godt at have på CV'et, at du har prøvet at kaste ud i dit eget projekt, og måske har drevet det i noget tid, og så har valgt at droppe det. Det kan ikke skade dig på nogen som helst måde. Så længe du ikke optager en anden latterligt vanvittig stor gæld eller et eller andet, så er der ikke rigtig nogen risiko i det. Så kan du bare beslutte dig for, nå, nu har jeg prøvet det, det var ikke noget for mig, så finder jeg et job i stedet. For der er ikke nogen skam i at have prøvet at starte en virksomhed op, og så gå på røven med den, og så beslutte sig for, at det var ikke noget for en. Altså, du må sgu ikke være bange for at tabe eller fejle, fordi så får du fandme også svært ved at være iværksætter, fordi der fejler man hele tiden. Og det er sådan, du lærer. Så nu blev den her video sindssygt lang, men jeg håber, at du kan bruge mit svar, Alex. Og jeg snakker kun så lang tid her, fordi der er så fucking meget at sige om det. Jeg kunne blive ved i timevis med at snakke om, hvordan det er at være iværksætter. Så jeg håber, du kan bruge det. Hvis du har andre spørgsmål, så er du meget velkommen. Jeg svarer meget gerne på det. Giv den gas.